jeg siger, jeg har sendt et postkort til dem, hvor de siger, fuck dem. Det postkort, det tager jeg lige her. Er hiphoppen død? De siger, er hiphoppen død? Det er der fucking død, det er mig. Three lives a bitch, then you die. That's why we get high. My man style, give up the AC. Ja, I vidste måske ikke, men der er en kammerat, der hedder Allan, der bor i Aalborg, der flyttede til Norge og lærte en vestfyr at rappe. Så grund til, at Master Ace kan rappe, det er på grund af min onkel Allan, men vi snakker ikke mere om Allan. Jeg siger bare, om et kvarter, så har vi gudestatus i huset, fordi jeg er gudfar til Master Ace. Vi ses lige om lidt! Vi elsker AC! Vi elsker Terminology! Vi elsker motherfucking Mr. Master Ace, der bliver bossy af! Og mest af alt, så kan mig og Johnny Hefty godt lide alle de grimme motherfuckers, der kom til Aarhus Chicken! Læg det ud på YouTube, jeg vil rigtig gerne se det. Vi ses, okay.